Ja. Hvor den ramte den der mig? Stop. Jeg tog noget her. Nice. Men, døde du? Jamen, velkommen tilbage til endnu en fed video på Fundok-kanalen. I dag, der skal vi simpelthen endnu en gang ind i Fortnite, fordi der er nemlig kommet en update. Og så tænker du sikkert, wow, fedt, endelig en update i Fortnite. Desværre, så er det sådan en lille update, altså man kan spille gamemodet Blitz. Og så kan du opgradere din assault rifle, så det bliver en heavy assault rifle. Og så kan man også åbenbart skyde igennem en rampe. Jeg ved ikke lige hvorfor, om det er en fejl eller om det er meningen. Man kan ikke skyde igennem vægge eller cones, men man kan godt skyde igennem en rampe åbenbart. Men lad os prøve at hoppe ind, spille nogle games sammen med den gode gamle kønne. Og så har jeg selvfølgelig en opgave til jer. Hvis I ikke allerede har gjort det, jamen så husk at subscribe til kanalen. Og til alle dem, som er subscribet, jamen så husk at kvæl den like-knap. Altså, det skal bare kvæles. Men ikke mere sniksnak, lad os bare hoppe direkte ind i den her video. Og jeg ser en lama. Oha. Jeg ser også en lama, den er helt derovre. Oj, oj, oj. Vi bliver da lamateret. Lol, lol, lol. Oj, der lander. Der er rigtig mange mennesker. Der er rigtig mange mennesker. Many, many people. Ja, jeg lander lige på en kiste her. Åh, for en bøst. Nej, det er ikke der, se mig. Oh my god, jeg har 10 op. Åh, vi er døde, mand. Don't do it. Popper lige med det. Han jagter mig, hvordan er don't jeg er så død! Hjælp! I don't like this! Wait, der er 100% loot-spawn i det. Jeg blev ramt lige i fjeset. Jeg fik en! Men der er flere herovre. Jeg har fået 3! Get on my level! Jeg har fået 2! Okay, du bør ikke vise dig så meget. Undskyld. Du er god nok, som du er. Mange tak. Jeg elsker dig. Det lyder godt. Sig det tilbage. Jeg er rigtig lort i våben her. Jeg er ligeglad, hvilken situation du står i lige nu. Så siger du det tilbage. Jeg elsker også dig, Fondok. Åh, det er jeg glad for. Det var sødt sagt, at du lige tvang mig til at sige det. Ja, ikke? Jo. Der er en derovre, som er lovet. Okay. Der er også folk derovre. Oj. Yeah. Der er folk mere. Der er flere. Ja, men jeg går efter loot. Du kender mig. Okay, det er så kender man dig. Det er den. Det er shotgun skud der. Ja, tak. Nej. Nej, der er flere. Jeg har ikke flere skud. Nej, jeg blev også tør. Oh no. Hvad? Kom her. Oh. Han laggede. Han kommer der. Nej, hvad laver den? Han er skjold. Bag dig. Fuck, det lagger. Ja, er det... Nå, det lagger for alle, eller hvad? Jeg ved det ikke. Okay, ja. Er der nogle fishing spots, måske? Jeg har en harpun. Hvad? Jeg er død. Pas på Fundox. Jeg blev snippet. Jeg har bandage. Du helt derovre. Jeg har bandage, men jeg tror, de pusher nu. Det vil jeg i hvert fald gøre. Ind i laden. Han er low, dog. Okay. Han er meget low. Er han alene? Det tror jeg. Gemmer han der. Han er på mig! Han har mere liv end jeg har. Nej, han har han ikke. Nice. Den der skar, den tror jeg lige er nummer. Ja, du kan prøve at bruge den nye. Den der dims. Nå ja, det er rigtigt. Men jeg skal nok ind i zonen først. Jeg skal altså have nogle... Jeg skal bare have nogle skud. Nej, du tager dem alle sammen. Du tog alle skuddene. Nej. Der var 16. Du får 8. Der var 16. Maiden! Der var ikke skud nogen steder. Det plejer at være min taktik, det der. Ja, det er rigtigt. Jamen, jeg delte det med dig. Der var næsten ingen. Kønne, så længe vi har hinanden. Ikke? Det er rigtigt. Og vi elsker hinanden. Så. Og vi elsker hinanden, hvor du er. Ja. Så behøver vi jo ikke mere. Nej, det er rigtigt. Vi får en masse likes fra dem, som sidder og ser med, ikke også? De subscriber, og vi bliver glade, og vi har det godt. Men nu det, vi snakkede om før, Fonda, hvor du sagde, at jeg skulle komme på dit niveau. Hvor mange kills har du? Kun 4. Jeg har 7, Fonda. 7? Jeg er på dit niveau nu. Wow, du er over mit niveau. Der står en deroppe og sniper. Ja. Har han set også? Nej, han ikke nu. Nej, ikke nu. Han hoppede ned. Er du galt et hop? Skal vi prøve at tage ham? Han er nok med... Er der bare en? Det tror jeg. Nej, der er to. Ja, det er der. Og her skjold. Fucking hell. Ja. Kaninskaldet.
Ja, de... Den ene har ikke... Nice. Hvad er det, skud i ryggen? Oh, jeg har ikke flere skud! Jeg har ikke flere skud! Hold bagfra! Åh, for fanden. Det er virkelig ikke godt. Ej. Ej, men altså, så bliver bare lige så i ryggen. Kommer der kraft med en banan herover. Og en anden også. au. Ja, men jeg mangler lidt sådan lidt healing. Jeg blev læst derude. Der er to mand derude. Jeg har en guldpump. Lå der på jorden. Tror, at kommer zonen, det er jo fik for 5 om lidt. Jeg ved ikke, om det er worth det. Ja, den tænker nok 5. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer i det her. Om den skader mere eller mindre. Uff. Åh, jeg er død i zonen. Du skal i hvert fald ikke være der meget mere. Den har du den her fond nok? Nej. Du er inde i zonen nu, men... Men de fejler nogle andre. Gør de? Ja. Wait. Zonen rykker sig med det samme igen. Okay, jeg havde lige glemt, hvordan blitz fungerede. Det er jo vildt. Den lukkede sig, og så startede den næste zone med det samme ja, igen. Ja, jeg havde ikke engang tid til at heal. No. Tidspause, det hedder det ikke, nej. Det hedder bare løb. Det er at binde en knude på, og så løb. Ja. Men så kommer den næste zone vel også med det samme. Ej, gør den! Det tror jeg. Jeg er ikke sikker. Det gør den! Jeg er død. Nej. Løb! Hey, jeg kan ikke komme ud! Det er så meget HP, som den får ikke gælder. Nej! Come on, mand! Hvad sker der? Jeg tænker, at zonen vil vi ikke have noget med at gøre. Vi lander i den kahytte der. Nej, det er ikke en kahytte, det er en hytte. tror vi, der er meget loot der? Altså, nå, man kan sige, vi er i midten af zonen. Men, ja, vi er i midten af zonen, ikke? Så kan vi gå lidt og hygge lidt. Lige få noget brænde, lave et bål måske. Fortælle nogle røverhistorier. Og så, ja, lige præcis, ikke? Og så, når fighten kommer til os, så er der ikke så mange mennesker tilbage. Så nakker vi folk, og så har vi stort set vundet. Det gjorde du bare det ikke, fordi jeg spillede det. Jeg tror, jeg skød mellem ben på ham. Hvad? Big 11. Sådan der. Sådan. I går en hov, hvor er du? Så tager du lige mit lige ud døren. Til højre for dig. Bag dig. Nå, der. Det var faktisk fedt, når jeg respawner her, ikke? Så er jeg faktisk bedre loadout, end der døde. Hvis du tog ham alt hans skøn. Nice, mate. Sådan. Tag lige hans mat, så jeg. Joink. Du tjener nice. Og så slutter banen tilbage. Men hvad er der? Fuck, det gik hurtigt. Det gik virkelig hurtigt. Alle dør bare i zonen. Ja, præcis. I am abased! Very nice. Kæft, I am abased! Ja, det går virkelig hurtigt. Jeg ramte ikke min shotgun, så det var lidt pinligt. Ej, det er okay. Chok! Det var da tavligt. Jeg fanger shield på den. Fik en skruer replik, mand. Ja. Den har jeg scoret rigtig mange damer på, det kan jeg godt fortælle dig. Det er blevet sådan 0 damer indtil videre. Der er også nogen i huset ved siden af det røde. Han er død. Nice. Godt. Fedt no-scope er en, ja. Var det no-scope? Jeg stod der. Jeg tror ikke, det passer. Grineren. Men er han over, eller hvad? Og han er herinde. Hvordan kommer jeg derned? Den ene er død. Nej. Jeg tror, det er... Fik den anden. Er der en mere, eller hvad? Er du død? Jeg er Gucci. Er du levende? Jeg har 10 HP. Og en drøm. Det er og en drøm. Det er vigtigt at drømme. Det er det nemlig. Jeg har fundet en medkit. Din trap. Fik ham! Veldig nice. Hej. Hej. Heller ikke noget healing her? Nej. Der er bandager, men der er ikke noget shield, jo. Nej, det er lidt uheldigt. Jeg tror, vi bliver nødt til at gøre det. Vi bliver nødt til at gå ned. Ja, yeah, I think you are right. I think I'm always... What? Shit! What? Jeg er så fast i sten! Hvad mener du? Man når jo ikke engang at se hvor... Men hvad? Hvad mener du? Jeg skal poppe en fisk.
Hvorfor går det så hurtigt? Man når bare ikke noget. Nej. What? Man når ikke noget som helst. Skub! Ej, det er ærgerligt. Der er flere. Nej! Åh, oh, nej! Han er der! Nej, hvor er det jo! Åh, der var de to tilbage. Ja, og de havde fuld liv, så det er lidt vildt. Ja. Fuck det! Det gik vildt hurtigt. Ja. Hvordan ramte den der mig? Jeg tog noget her. Nice. Men, døde du? Nej, jeg var bare ramt den lidt. Han er laseret, han er død. Nice, mate. Hvor er det godt gået. Der er flere fucking hjælp. Hvorfor er det shotguns? Wow! Ja, ikke har. Jeg sidder fast i... Og jeg kommer ind i en tull. Oh my god. Jeg... Han er død, han er død, han er død. Nice. Båden er her. Jeg ved ikke, om det er dem. Oh, ja. Den ene er nok. Der er en af, han er 10 HP heroppe. Nice. Ja, han har taget en bandagegun. Jeg har ikke nogen mat. Jeg kommer. Han har bare brugt en bandagegun, han har masser af liv igen. Jeg kommer. Er han øverst, eller hvad? Ja, der er ikke nogen mat, der kommer op. Ej, jeg havde ikke nogen mat. Han har brugt, lige med at bruge den der bandagegun. Yeah. Han er død, han er død, han er død. Nice. Og der er også nogle bag os. Jeg napper ikke. En nøgt. En arm 20, skal jeg. Nice. Jeg går minis. Jeg går lige, når jeg har de her minis frem her. Sorry, mate. Han ligger bare nok. Kan du lige have de minis der? Fik ham den ene. Nu har jeg ikke nogen AR-skud. Okay. Eller fik jeg dem begge to? Jeg fik dobbelt LM. What? Oh shit. Oh, hvad er det? Okay, det er ikke der. Okay, jeg tog dig. Okay. Jeg er nok død her. Okay, nu kommer zonen, nu kommer zonen. Ja, jeg dør af et tick. Hold high ground. Kan vi ikke? Vi har allerede mistet den! Hvad mener du? Ah, jeg er død. Ah! Hvor er zonen? Den er vi er 19 nu. Men, nej! Der var en tilbage. Jeg døde, jeg havde 6 HP, jeg døde af et tick. Jeg døde til storm. Nej, han har ét liv tilbage! Altså, han gad engang at prøve. Han havde givet op på forhånd. Ja. Der er flere. Der er en med 1 HP. Nej, det er 1 HP. En nok. Han har 99. Han har 99. Nice. Hvad er det? Nej, hvad? Nordøst. Oi, jeg jogger lige en shotgun frem. Han er tagget 11. Han er død. Nice. Ej, jeg får ikke noget loot. Har du mange skud? Gang. Det er bare skud. Nej. Okay. Nej, jeg har 12 af jeg skud. Der er flere. Ja, der kommer flere, ja. Wow! Jeg kommer bagfra! Hej. Nice! Teamwork! Jeg lukker bare lige op her. Nå, zonen! Kan du den kigge? Nå ja! Der er folk! Der er folk! Det er et juletræ. Nå nej, de er syge. Ja, han dør. Ja, han skal jo rykke sig. Nej, du skudder storm! Skudder dig! Oh my god, what is this game? Man bliver bare venlig. Ej, du skudder storm! Storm er vores fælles fjende. Ja. Jeg står ind op nord. Han er jo vildt varme, mand. Det er han. Oj, okay. Hold da, han skal langt op. Det skal han. Jeg går lige lidt herind. Han er her. Han går på ziplinen. Crazy. Han har skjold. Hold da op, han går der til den. Au, hvordan kan du ramme mig? Åh. Åh.
Det kommer til at gå rigtig hurtigt. Kanan, han er her og øster mig. Ja. Fucking hell, man. Ja tak, jeg står bare glod. Jeg var svært varm med, og så prøver jeg at afdele det med en bandagegun. Nice! Ja, det er fandme ugen, det her gamer. Der er gang i den.